Hej, hej. Ja, så er jeg her igen, og den her gang er det lektion 7, vi skal i gang med. Så vi har jo allerede gennemgået halvdelen af det her kursus. Nu skal vi til den sidste halvdel. Og det er nu, det begynder at blive rigtig sjovt, fordi nu kommer vi til at lære mere og mere det der med at kommunikere med hinanden, fortælle, hvad kort man sidder med på hånden, og til sidst beslutte, hvad skal den endelige kontrakt være. Jeg sagde sidste gang, at du måske synes, det var begyndt at blive lidt svært. Det er det selvfølgelig også. Men det er ikke så svært, som du i virkeligheden tror, det er. Der er mange ting, der vil blive sat mere og mere på plads efterhånden, som du arbejder med tingene. I dag skal vi lære om svares anden melding, og det vil sige, det er faktisk den fjerde melding, der er på bordet. Så kommer der helt naturligt noget om en tredje farve, og vi skal snakke en hel del om, hvem er det, der er kaptajn. Vi kalder det kaptajnprincippet. Så jeg håber, du har mod på at virkelig fortsætte, og husk, hvis der er noget, du lige har misset, du ikke har helt styr på, så gå lige tilbage og se de foregående lektioner. Jeg kan anbefale startende med lektion 3, hvis det er helt galt. Lad os komme i gang med emnet i dag. Se, de forrige gange, der har vi snakket noget om støtteraketter. Både Svares støtteraket og Åbners støtteraket. Åbner støtteraket, den går jo fra intervallet 12 til 15, 16 til 18 og 19 til 21. Svares støtteraket, den starter noget længere nede, nemlig fra 6 point. Så det hedder 6 til 9, 10 til 12, 13 til 15. Og i dag skal vi lige se, når det er Svares anden melding, hvordan vi også kan bruge støtteraketten der. Det er sådan, at hvis der er blevet åbnet med en klør, og Svarer har meldt en ruder, som viser 6 point og op efter, så har Åbner meldt ny farve, en spar i det her eksempel. Så Åbner sidder med 4 klør og 4 spar. Og vi som Svarer har meldt, at vi sidder med 4 ruder. Hvis vi nu sidder med 4 spar, så skal vi jo støtte vores makker. Og det kan vi jo gøre på 2-trinnet, på 3-trinnet og på 4-trinnet. For henholdsvis 6 til 9 point, 10 til 12 point og 13 til 15 point. Men det kan også godt være, at vi ikke kan støtte sparene. Vi kan hverken støtte klør eller spar. Hvad gør vi så? Ja, hvis vi sidder med en jævnt fordelt hånd, så kan vi faktisk godt gå hen og melde sange. Prøv at se her. Hvis man melder en sang, så svarer det til, at vi har mellem 6 og 900 point. Altså det samme som hvis vi støtter sparene lavest muligt, så er det også 6 til 900 point. Så her kan vi altså bruge støtteraketten på sangmeldinger også. Vi skal bare huske, når det er Svares anden melding, der hedder sang, så lover man samtidig, at man har hold i den farve, der ikke er blevet meldt. Og i det her tilfælde er det jo så hjerterne. Har vi flere point, altså 10 til 12, jamen så springer vi i støtten, og så melder vi enten 2 sange, hvis vi har en jævnt fordelt hånd og hold i hjerterne, eller vi melder 3 spar, hvis vi kan støtte sparene. Og endelig, hvis det var 13 til 15, jamen så kunne vi gå helt op på 3-trinnet, når det er sang, og op på 4-trinnet i en sparkontrakt med at støtte sparene her. Så på den måde kan vi altså også bruge støtteraketten til at melde sange, ligesom man kunne til at støtte sin makkers farve. Når vi nu skal til at prioritere, hvad er det, vi vil melde på vores anden melding, altså i dag er vi Svarer. Hvad skal vi prioritere? Jo, vi skal simpelthen prioritere vores makkers anden melding. For makkers anden melding, det vil uvilkårligt være en mejerfarve, enten hjerter eller spar. Med mindre makker eller har meldt sange. Men i det her tilfælde, hvor det er hjerter eller spar, så skal vi prioritere at støtte det, hvis vi kan. Så det er første prioritet. Når jeg har lavet rammen både på 2, 3 og 4 trin, så er det fordi, man skal lige huske at bruge støtteraketten. Hvis man ikke kan støtte sin makkers anden melding, så melder man sang på 1 trin, på 2 trin eller på 3 trin, afhængig af hvor mange point man har. Og det gør man
hvis man også har hold i den sidste farve, nemlig hjerterne. Det skal man lige huske. Hvis man ikke kan nogen af de ting, jamen så kunne det jo være, at den farve, man meldte ind med, nemlig i det her tilfælde ruder, at det måske var en langfarve. Og det vil sige, hvis det er en langfarve, og man sidder med 6 i farven, så kan man tillade sig at genmelde den farve her, når man skal melde anden gang som svarer. Og husk igen her, der bruger vi også støtteraketten 6-9, 10-12, 13-15. Og til sidst, så kunne det jo godt være, at man kan støtte den farve, som makker reelt har åbnet med. Hvis man også sidder med 4 klør, jamen så kan man støtte klørene der. Og der lover man selvfølgelig også, at man har en 4-farve, hvis det er det, man gør. Og igen, husk at bruge støtteraketten 6-9, 10-12 og 13-15. Det er den prioriteringsrækkefølge, man skal bruge. Så skal vi lige snakke lidt om kaptajnprincippet. En af jer i meldeforløbet bliver altid kaptajn. Kaptajnen, det er den, der bestemmer, hvor vi skal bevæge os hen af med hensyn til kontrakten. Hvem kan blive kaptajn? Ja, det kan begge spillere i princippet, ikke? Men ikke samtidig. Så går det helt galt. Hvis der er 2 kaptajner på et skib, så går det galt. Så det kan man ikke. Det er kun én af jer i hvert meldeforløb, der går hen og bliver kaptajn. Den, der nu går hen og bliver kaptajn, det er simpelthen den, der ved mest. Okay, hvem søren er det så? Er det den klogeste, der sidder ved bordet? Er det den med den højeste uddannelse? Eller er det troldmanden ved bordet? Ja, se, der er ikke nogen af delene. Den, der bliver kaptajn, det er den, der ved mest om sin makkers kort i et givet øjeblik. Og der er 2 tilfælde, hvor man kan afgøre, hvem der bliver kaptajn. Den ene, det er helt sikkert, hvis der er en af jer, der har lavet en sangmelding, om det er på 1 trin, på 2 trin, på 3 trin, det er lige meget. Men hvis man har lavet en sangmelding, så har man begrænset sin kort opad til. Så er der et maks antal honørpoint, man har. Det samme gør sig gældende. For eksempel, hvis der er blevet åbnet med en klør, i det tilfælde her, svarer har meldt en hjerter. Hvis åbner støtter hjerterne, for eksempel til 3-trinet her, så har åbner jo brugt 3-trinsraketten og sagt, at jeg har mellem 16 og 18 point, så er der altså en øvre grænse for, hvor mange point åbner har. Og det er sådan, at den af jer, der har meldt en øvre grænse for, hvor mange point I har, der er det din makker, der bliver kaptajn. Det er makkeren, der ved mest om dine kort, hvis du har afgrænset dig opad til. Så det er den måde, man afgør det på. Nu kommer der en hel masse eksempler, og der prøver vi at kigge på, hvem der kan være kaptajn der. Der kommer 4 eksempler med det samme meldeforløb. Meldeforløbet er, at din makker åbner med en klør. Det vil sige, at der er 4 klør på din makkers åbningshånd, og der er mellem 12 og 21 honørpoint. Du sidder med den hånd her. Du kan ikke umiddelbart støtte klørene. Så om vi kigger på hånden, der er 4 spar, og der er 4 hjerter, og vi har mere end 6 point. Så vores melding her, det vil selvfølgelig være 1 hjerter, for at vise, at vi har 4 hjerter og mindst 6 honørpoint. Så melder din makker videre og siger 1 spar. Så din makker har nu fortalt, at han har 4 klør, men han har også 4 spar. Og så er makker så afgrænset til 12-18 honørpoint i det tilfælde her. Og det er fordi sparene er meldt lavest muligt. Så kigger vi på vores hånd. Det er nu, vi er jo svaret, og nu skal vi til vores anden melding, og det er jo lektionen i dag. Er spar godt for os? Det er det. Vi har også 4 spar. Ergo skal vi støtte sparene, men hvor meget skal vi støtte med? Ja, der er vi jo nødt til at kigge på vores point og se, at vi har 13 honørpoint. Men da vi nu ved, at det er spar, der skal være trumf, så må vi også tælle vores trumfpoint med. Og der har vi et enkelt, fordi vi har en dobbelthånd i klør. Så vi har faktisk 14 honør-trumfpoint. Og da vi har det, jamen så skal vi jo fortælle vores makker, hvor mange point vi har. Og husk nu støtteraketten, når vi taler svarer, den starter ved det første interval 6-9. Det næste hedder 10-12.
og det sidste interval hedder 13 til 15. Så det er helt op i det interval 13 til 15, og derfor melder vi den helt op i 4 spar. Og på den måde har vi fortalt, at ud over de 4 hjerter, der har vi også 4 spar, og vi har mellem 13 og 1500 trumfpoint. Så det ved vores makker. Vores makker stiger pas i det tilfælde her. Det er samme meldeforløb som før. Nu sidder vi bare med en anden hånd. Din makker har åbnet med en klør, og i anden melderunde melder din makker en spar. Så der er 4 klør og 4 spar hos din makker. Det kan vi ikke rigtig bruge til noget på vores hånd. Vi skal fortælle noget andet. Vi har 7 point, og den rigtige melding her, det er en sang. Og grunden til, at vi kan melde en sang, det er fordi, vi har hold i ruderne. Vi har godt styr på ruderne. Og vi har mellem 6 og 9 honørpoint og en jævnt fordelt hånd. Så det er den rigtige melding. Nu er det så vores makker, altså åbner, som er blevet kaptajn, fordi din makker, eller vores makker, ved mere om vores kort, end vi ved om vores makkers kort. Så det er makker, der er kaptajn, og det betyder, at han eller hun bestemmer, om vi skal videre, eller vi skal bare sige pas til det her. Samme meldeforløb, og nu sidder vi med den hånd her. Vi har fortalt, at vi har 4 hjerter, og vores makker har 4 klør og 4 spar. I vores anden melderunde, så kigger vi på vores hånd, og det vi konstaterer, det er, jamen vi har jo også 4 klør. Så nu kan vi støtte vores makkers første meldte farve. Grunden til, at vi ikke gjorde det første gang, det er fordi det er vigtigt at fortælle, hvis man har en mejerfarve. Fordi det kunne jo også godt være, den makker, der åbner med en klør, også har 4 i den samme mejerfarve, som vi selv har. Men det er så ikke tilfældet lige her. Så nu støtter vi vores makker, og vi tæller pointene og finder ud af, at vi skal helt op på 3-trinnet for at melde vores klør eller vores støtte her, fordi vi sidder med mellem 10 og 12 honørpoint. Igen, så er det nu vores makker, altså åbneren, der er kaptajn her og beslutter, skal vi videre i det her meldeforløb, eller skal vi ikke. Men det er op til vores makker at beslutte det. Den sidste af de øvelser her, det er samme meldeforløb. Vi har fortalt, at vi har 4 hjerter. Der sidder 4 klør og 4 spar over hos vores makker. Kan vi beskrive vores hånd lidt mere og fortælle vores makker lidt mere, som vi ikke har fortalt i forvejen? Og det kan vi godt, fordi vi kan se, at vi har en langfarve i hjerter. Vi har altså 6 hjerter, og det er det eneste, vi kan fortælle vores makker. Vi kan ikke støtte i klør, vi kan ikke støtte i spar, og vi har ikke styr på ruderne, så vi må genmelde vores hjertefarve, og det gør vi lavest muligt, fordi vi har ikke så mange point. Vi har kun 6 point at gøre med, og det fortæller den melding, der hedder 2 hjerter, nemlig 6-9 honørpoint. Og så er det vores makker, som er åbner, der er i den situation og skal beslutte sig for, skal vi videre, eller skal vi melde pas eller noget helt andet. Men det er jeres makker, din makker, der er kaptajn her. Nu kommer der lige en øvelse, hvor vi skal melde både åbners og svares kort en af gangen. Vi kigger på åbners kort, og vi kan konstatere, at vi har en langfarve, nemlig 6 spar. Og har vi point nok til at åbne? Ja, det har vi. Vi har 12 honørpoint. Så vi åbner med en hjerter, som jo betyder, vi åbner med en spar, som jo betyder, at vi har 4 spar, og mellem 12 og 21 honørpoint. Det er det, svarer ved om vores kort lige nu. Nu tager vi lige svarekasketten på og kigger på svares hånd. Og så kigger vi, er spar godt? Kan vi støtte sparene? Nej, det kan vi ikke. Vores bedste farve, det er jo klør. Og hvis vi skal melde klørene, så skal vi huske, så skal vi jo have mere end 11 point eller op efter, for at gå op på 2-trin og melde klørene, men det har vi også. Vi har 13 honørpoint her, så vi kan godt gå op og melde 2 klør. Og dermed fortæller vi vores makker, vi har ikke 4 spar, men vi har 4 klør, og vi har mere end 11 point, eller fra 11 point op efter. Nu går vi lige tilbage til åbners hånd, og så ser vi, er det noget, man som åbner kan bruge til noget? Kan vi støtte klørene? Nej, det kan vi ikke.
Kan vi melde en anden firefarve, enten ruder eller hjerter? Nej, det kan vi heller ikke. Kan vi fortælle noget mere om vores hånd? Ja, det kan vi godt, fordi vi har faktisk 6 gode spar. Og det kunne være en god idé at fortælle, at vi faktisk sidder med 6 i farven. Så vi genmelder vores spar, og det gør vi lavest muligt. Det er det interval, der hedder 12 til 1500 point, når man åbner. Det er jo åbners støtteraket, vi bruger her. Og det betyder jo så også, at når vi har genmeldt sparene, så er det lige pludselig en 6-farve, vi kan fortælle om. Før vidste vores marker jo kun, at vi havde 4. Nu ved vores marker, at vi har 6 spar. Det betyder jo så, at nu er det Svarer, der er blevet kaptajn, fordi Svarer ved mere om åbners hånd, end åbner ved om Svarers hånd. Så nu er det faktisk Svarer, der skal beslutte sig for, hvad gør vi herfra. Vi kigger på Svarers hånd. Svarer ved med den hånd her, jamen vores marker har styr på sparene. Vi har styr på kløerne, det har vi jo fortalt. Har vi fortalt hele sandheden endnu? Nej, det har vi ikke, fordi vi har faktisk også en 4-farve i ruder, der måske kan bruges til noget. Fordi vi har jo faktisk mange point. Vi har 13 honørpoint, og vi ved, at vores marker har mindst 1200 point, fordi marker har jo åbnet. 12 plus 13, det er 25. Det kunne jo godt være, at man kunne komme op i en 3-sangkontrakt med 25 point. Men det kræver jo, at vi også har styr på både hjerter og ruder. Men det vi kan bidrage med, det er at fortælle, at vi har styr på ruderne. Og derfor melder vi nu 3 ruder. Og det er faktisk sådan, at hvis man melder en ny farve på trætrinnet, så er det faktisk udgangskrav. Så må meldingerne ikke gå i stå, før parret er kommet i udgang. Det åbner så skal kigge på, det er jo, jamen, man ved som åbner, vi skal i udgang. Min marker har styr på kløerne og på ruderne, det kan vi jo se ud fra meldeforløbet her. Jeg har styr på sparene, det har jeg jo fortalt som åbner her. Så mangler vi bare den sidste farve, og det er hjerterne. Og hjerter, dame, bonde og en træer, der kan man godt sige, at vi har hold i hjerterne. Hold, det betyder, at de andre kan ikke bare tage en hel masse hjertestik, uden vi på et tidspunkt kan stoppe dem. Så af den årsag, så er den rigtige melding her fra Svarer, det er 3 sange. Og så er de kommet i en kontrakt, hvor de skal tage 9 stik og uden trumf. Og hvis vi nu kigger på begge kort samtidig her, sådan ser kortene ud, når man kigger på dem, så er det jo ikke en umulig opgave. Der er sandsynligvis 6 klørstik, og i hvert fald også 3 sparstik. Og så drejer det sig om, at man selvfølgelig bare skal kunne komme ind enten i hjerter eller ruder, fordi det må være de farver, de spiller ud i. Det er sandsynligvis hjerter, der bliver spillet ud i. Så det skal nok gå. Vi kigger lige, inden vi skal til at spille kort, på 7 øvelser, der ligner hinanden. Din marker åbner med en hjerter. Så ved du, at der sidder 4 hjerter hos din marker, og mellem 12 og 21 honørpoint. Du sidder med den her hånd. Så skal du beskrive, hvad du sidder med. Og det er jo klart for enhver, at vores bedste farve, det er spar, og vi kan ikke støtte hjerterne. Så vi skal melde sparene. Og det kan vi jo gøre på 1-trinet ved at melde en spar, som fortæller, at vi har 4 spar og mindst 6 point. At vi har flere point, ja, det har vi, men vi har jo mindst 6, og det er det, vi lover. Vi tager meldeforløbet stille og roligt. Nu melder din marker 2 klør. Vi får ikke lov at se markers kort, men vi kan jo nu konstatere, at marker har også 4 klør. Og nu er honørpointene afgrænset til 12 til 18 honørpoint, fordi den nye farve fra åbner er meldt lavest muligt, og det betyder, at det ikke er 12 til 21 honørpoint mere nu, men nu er det 12 til 18 honørpoint. Samtidig fortæller marker faktisk også, den hjerterfarve, jeg åbnede med, det var faktisk en 5-farve. I første omgang kunne marker kun fortælle, at det var en 4-farve, men i anden melderunde, så fremgår det, at hjerterne må være en 5-farve, da
makker jo altså også har 4 klør. Hvis makker kun havde haft 4 hjerter og 4 klør, så var makker jo startet med en klør, som i første melderunde. Man melder jo altid i sin længste farve først. Så skal vi tage bestik af det. Hvad melder vi? På vores kort kan vi støtte hjerterne, kan vi støtte kløerne? Nej, det kan vi ikke. Men nu er vi i den heldige situation, at vi faktisk har 6 spar, så vi kan genmelde vores spar. Og hvor mange point har vi? Vi har 11 honørpoint. Og hvad skal vi så melde? Ja, så skal vi op på trætrinnet og melde sparene igen, fordi det er det interval, der hedder 10-12. Intervallet hedder 10-12. Og nu ved vores makker lige pludselig, at vi sidder med en 6-farve i spar. Så skal der jo ikke så meget til, for at det måske kan blive en sparkontrakt. Men det er simpelthen åbner nu, der er kaptajn. Det er åbner, der kan afgøre, hvad skal der ske herfra. Hvis åbner bare har 2 spar og lidt ekstra point, så kan det jo godt være, at vi skal i en 4 sparkontrakt. Men det er helt op til åbner. Samme meldeforløb gør sig gældende her. Nu sidder vi bare med den hånd her. Vi ved, at vores makker sidder med 5 hjerter og 4 klør. Hvad kan vi melde på den her hånd? Vi kan ikke genmelde sparene, for dem har vi kun 4 af. Vi kan ikke støtte hjerterne, og vi kan ikke støtte klørene. Men vi har jo trods alt en ruderfarve. Og vi har 5, 9, 11, 12 honørpoint. Skal vi melde ruderne her? Nej, det skal vi ikke. Vi skal gå hen og melde sange. Det er det interval, der hedder 10-12 honørpoint. 10-12 honørpoint, når vi melder sangen op på 2-trinnet. Og det fortæller jo samtidig, at vi har hold på ruderne. Vores modstandere, de kan ikke bare tage en masse ruderstik, uden vi kan stoppe dem. Så nu er det igen vores makker, der er åbner, fordi vores makker ved meget om vores kort. Samme meldeforløb. Og så sidder vi med den hånd her. Vores makker har 5 hjerter og 4 klør. Vi kan ikke støtte nogen af dem. Vi har ikke en jævnt fordelt hånd, men vi har en langfarve i spar, og den skal vi selvfølgelig vise. Den her gang har vi ikke så mange point. Vi har nemlig kun 6 point, så derfor melder vi 2 spar. Det viser intervallet 6-9. Husk, vi er svarer, så det er svarer støtteraket, vi bruger her. Og nu ved vores makker lige pludselig, at vi sidder med 6 spar og ikke 4, som vi viste i første omgang. Og igen, så er det op til vores makker nu. Skal vi videre? Og hvordan skal vi videre? Eller skal vi bare sige pas til det her? Men det er åbner, der er kaptajn her. Samme meldeforløb. Og så sidder vi med den hånd her. Vores makker har 5 hjerter og 4 klør. Og vi har, vores makker har 5 hjerter og 4 klør. Vi har vist, at vi har 4 spar. Godt nok har vi 5 spar, men det er ikke så nemt at vise. Men vi sidder faktisk også med 4 klør. Så nu kan vi jo så støtte klørene i det her tilfælde. Så det gør vi. Vi støtter til 3 klør, der viser, at vi også har 4 klør. Og det er så intervallet 10-12 honørpoint, når vi er oppe på 3-trinnet og støt her. Og så er det igen vores makker, der tager beslutning om vi skal videre, og hvordan vi skal videre, eller vi skal stoppe ved de 4 klør, eller måske skal vi højere op. Ja. Opgave 5. Samme meldeforløb. Og nu sidder vi med den hånd her. Vi har 4 spar, som vi jo allerede har vist i vores første melderunde, da vi meldte 1 spar som svarer. Vores makker har 5 hjerter og 4 klør, og mellem 12 og 18 honørpoint. Det ved vi jo. Og det interessante nu er her, at i første omgang kunne vi jo ikke støtte vores makkers hjerter. Men kan vi ikke det i anden melderunde nu? Fordi vores makker har jo vist, at nu er den her hjerterfarve, som makker åbne med, nu er det jo en 5-farve, og vi har 3 i farven. Så nu skal vi endelig spille en hjerterkontrakt.
fordi 5 plus 3, jamen det giver jo 8, så vi skal støtte hjerterne. Og hvordan gør vi det? Ja, det gør vi billigst muligt, fordi vi har ikke så mange point. Vi har 6 honørpoint. Og så har vi en dobbelton i klør, så faktisk har vi 7 honør-trumfpoint. Der burde have stået honør-trumfpoint hernede, hvor der står 6-9. Men det er samme interval, og så er det igen vores makker nu, der ved mest om vores kort, og det er så makker, der beslutter, hvad der skal ske herfra. Næst sidste opgave, samme meldeforløb. Vi sidder med den hånd her. Vi har vist, at vi sidder med 4 spar. Vi kan ikke støtte hjerterne. Vi har kun 2 hjerter. Vi kan ikke støtte kløerne. Vi har kun 3. Men hvis vi kigger på vores hånd, så har vi rigtig godt styr på ruderfarven, altså den sidste farve, der ikke er meldt. Så vi tæller lige vores point. 3, 6, 8, 9, 13. Vi har 14 honørpoint. Og vores marker har jo mindst 12, det ved vi. 12 plus 14, det giver 26, så vi har rigelig udgang til at komme i, vi har rigeligt med point til at komme i en udgang. Og vores udgang, den hedder 3 sange, fordi vi har styr på alle 4 farver. Det kunne jo være, at vores marker sidder med rigtig mange point og vil gerne videre, men det er helt op til makkeren nu, fordi det er stadigvæk makkeren, der er kaptajn her. Den sidste af øvelserne, samme meldeforløb til at begynde med. Vi ved, at vores makker sidder med 5 hjerter og 4 klør, og vi har jo vist, at vi sidder med 4 spar. Igen kan vi jo konstatere, at vi sidder med 3 hjerter. Og nu kan vi støtte hjerterne. Det kunne vi ikke i første omgang, for der vidste vi kun, at det var en 4-farve, men nu ved vi, at det er en 5-farve. Så er spørgsmålet, hvad vi skal støtte til, og der tæller vi pointene. Vi har 13 honørpoint, og vi har et enkelt trumfpoint, fordi vi sidder med 2 klør, så vi har 14 honør-trumfpoint. Og derfor skal vi huske at gå helt op og støtte til 4 hjerter. Vi er jo svarer, så vi bruger svarer støtteraket, der hedder 6-9, 10-12 og 13-15. Så vi viser intervallet 13-15, og vi viser også, at vi har 3 hjerter, som vi kan se nede i bunden af skærmen, og så har vi 8 til sammen. Og igen er det makker, der er kaptajn, og det er meget sandsynligt, at kaptajnen bare siger pas til det her, ellers så skal makker have mange point for at gå videre her. Det var nok for den her gang. Jeg håber, du synes, det er sjovt at have de her samtaler med meldekortene. Og i bogen er der nu 8 spil kort, som du kan gå i gang med sammen med din makker. Så rigtig god fornøjelse, og så håber jeg, vi ses igen til lektion 8. Hej hej.